Jeg skal give dig tre rigtig gode råd til at få flere kunder med webinars. Det første råd, det er, at du skal starte med at sige ja. Og du skal starte med at sige ja, fordi jeg møder rigtig, rigtig mange, som tænker, webinars, det kan ikke lade sig gøre i min forretning, hvor man tænker, man ikke kan vinkle den. Men prøv at starte med at sige ja, hvis jeg skulle lave et webinar, hvis jeg skulle lave et online foredrag, og du var pinedød, tvunget til det, hvad kunne du så underholde dine kunder med? Hvad kunne du undervise dem i? Hvad kunne du fortælle dem om inden for din branche, inden for din niche, som kunne give dem værdi, og som gjorde, at de fik tillid til dig? Min råd nummer to, det er slagt the curse of knowledge. Og the curse of knowledge, den kan komme til udtryk på to måder. Den første er, at du tænker, jamen det jeg ved, det ved alle jo. Og derved så tænker du, så derfor giver det ikke mening, at jeg laver et webinar eller et online foredrag, fordi de kan alligevel ikke få noget ud af det. De ved jo det, jeg ved. Den anden del af the curse of knowledge, det er, at man kan faktisk komme til at tage den viden, man har, for at den bliver så... at man kommer til at undervise på så højt et niveau, så de mennesker, man underviser, de faktisk står helt af. Så den har to grader. Den ene er, at man så sagt tænker, der er ikke nogen, der kan bruge det, jeg underviser i, fordi det ved de i forvejen. Og den anden er, at man faktisk kommer til at undervise på for højt niveau. Så slag the curse of knowledge, så når du rigtig langt. Det sidste råd til at få rigtig mange kunder med webinars, det er, at du skal genbruge. Når du har lavet et webinar, eller når du skal til at lave et webinar, så overvej, hvad har jeg i forvejen liggende på min blog? Hvad kunne jeg bruge til at lave et webinar med? Hvad har jeg tidligere undervist i? Og når du så har lavet dit webinar, så tænk, kunne jeg splitte det her manuskript op, hvis jeg fik det transkriberet? Kunne jeg splitte det op i 6 super fede søgeoptimerede blogindlæg? Kunne jeg holde et fysisk foredrag? Kunne jeg lave det til en lille e-bog eller en ekstra freebie til min nyhedsbrevslæser? Hvordan kan du bruge det? Der er rigtig mange måder, og jeg vil bare sige, kast dig ud i det. Der er rigtig mange fede oplevelser med at lave webinars.